Jamen, vi vil gerne anbefale et værk, vil jeg gerne kalde det nærmest, af Arcade Fire, som er en kortfilm, der hedder Scenes From The Suburbs. Ja, der var virkelig mange dimensioner i deres musik, deres tekster, i det musikalske udtryk og selvfølgelig ja, i filmens narrativ. Det vil jeg ligesom lade op til seeren og finde ud af, hvad man kan hive ud af den, for jeg tror også, jeg har set den 4 eller 5 gange efterhånden og har lidt haft en forskellig sådan, indtryk af forløbet hver gang egentlig. Tjek den ud. Jeg har ikke set den hele, men det jeg har set, det er rigtig godt.